dag er det mandag. Stærk mandag. Vi skal lave en masse lege, hvor man kan være stærk på alle mulige måder, og ikke kun lugte stærk. I dag har I chancen for at blive verdens stærkeste drenge og piger. Gå på opdagelse udenfor og finde ting, som er tunge og lette. Hvad kan I finde, som er tungt at løfte? Måske en tung gren? Eller nogle sten? Og hvad er let at løfte? Prøv at puste nogle af ballonerne fra cirkuskassen op, og se, hvor lette de er at løfte. Det er en god ting. Så skal vi se, om vi kan kaste. Kan vi så holde ballonerne her? Det er også mandag, vi sætter cirkusteltet op og popper alle popcornene. I kan lege popcornleg ved at tage et tæppe og lægge popcorn ovenpå. Og så kan I hive op og ned i tæppet, så popcornene popper inde på midten. Men pas på, der kommer hurtigt popcorn ud over det hele. Måske er det nemmere, hvis I bruger balloner i stedet for popcorn. Kaster vi. Popcorn, der springer op i luften. I kan prøve at lave en pustekamp, hvor I lægger en håndfuld popcorn midt på et bord. Og så gælder det om at puste den andens popcorn ned med et sugerør. Hvem vinder man? Færdig! Vi håber, I får en rigtig sjov, stærk popcorn. Popcorn ligger her under tæppet. Kæmpe stor popcorn.